Hej med jer alle sammen. Det er MLM Gaming, der spiller her. Og jeg spiller sammen med min anden YouTuber, Jontan. Ja, Jontan, fortæl lige videre. Prøv det, jeg skal lige snakke med Rasmus. Okay, og Benjamin, for jeg glemte at optage. Spade, jeg får fortælle videre her, for det var Rasmus, der skriver til mig. Ja, men altså, så spiller vi, mig og Benjamin, vi har lavet en fælles YouTube-account, der hedder det MLM Gamers. Hvor mig og Benjamin begge to kommer til at lægge YouTube-videoer op, for det er lidt forskelligt, altså. Det er MLM, det står for Modern Warfare, League of Legends og Minecraft. Det er hovedsageligt det, jeg regner med, og eller vi regner med. Og så har mig og Benjamin enkelt projekt kørende. Jeg kommer muligvis til at optage noget Borderlands 2 sammen med en af mine andre venner. Og mig og Benjamin kommer til at optage de samme videoer, så vi kommer forskellige synsvinkler, hvis man synes det er sjovt, eller hvad man nu helst lige vil se. Jeg vil råde jer til at se Benjamin, fordi han er bedst. Og vi vil så spille noget MW3 sammen med Loke. Og Loke, han er dårlig, så det er sjovt. Og det er ret sjovt, men Benjamin, han er nok bedst til at snipe. Jeg kan godt finde ud af det, men jeg er blevet rigtig dårlig. På en eller anden undergrund, så er jeg blevet mega dårlig til quickscope i forhold til ham. Og bare i det hele taget, jeg kan ikke quickscope mere, en eller anden underlig grund. Bare lige til info. Nå ja, Loke, du vil gerne se min classes, når den video her kommer ud, så jeg tror lige, jeg kører dem igennem, ikke? Bum, bum. Jamen, det kunne bare være fint nok at vise min... Bum, bum. Glad for at min klasse. Og jeg laver også en video med det samme som her. Jeg starter den bare senere, jeg starter den først, når vi går ind i banen. Bum. Så hvis vi har startinfo, så skal I se Benjamins. Ja, og det var mig. Det var mig, der er den sejste her. Den voldste. Så ham der searching går, så han har 6 år spilmord. Jeg starter nu. Ja, hallo. Det er MLM Gamers her. Hallo. Og for startinfo... Jontan. Nej, fordi at vi har allerede intro på den video her, så lyder det fucker irriterende. Nej, jeg siger bare, at det er... Se Benjamins video for intro. Okay, altså. Så vil jeg bare optage på min synsvinkel, mens Jeg tager den her vej. den historie. Det er så er jeg gået i gang, mand. Så er jeg gået i gang til at komme ind. Det er når jeg optager åbenbart. Ja, når man optager, så går det helt kraftet med langsomt. Mine fames, de var sgu fint. Wow! Jeg var ikke klar. Prøv lige se, mand. Og så reloader jeg for tidligt, det er fandme noget lort, det der. Så ser vi lige Loke her, rundt med MP7 Custom og laver lige en... Jeg skal nok ikke kigge på mig, så kan jeg tage åbne. Loke, han sidder over i det her hus herovre i hjørnet. Jeg ved ikke lige om han er oppe i toppen eller nede i bunden. Han sad nede i bunden. Som sagt, Loke er dårlig. Ja, så Hvordan her, prøv at se hvordan han bare blev... LOL. En fra mit team hedder Searching. Så sad han ikke nogen. Ja, han hedder Searching, jeg fuck hvad en af. Og jeg er ret dårlig til... så tager du bare guld af MSC. Nej, jeg tog den op derinde af ham der spaden der. Altså det er okay. Nej. SR'en skal altså bare ikke... Bare lige til info, SR'en skal ikke have sigtet på sådan et år. MP7 eller hvad? Ej, MP7 med sigte på, det er bare ikke noget der fungerer. Det er sådan lidt noget, man begge to optager fra en kildkant til fucking. Sådan er det jo. Vi sidder alle sammen herovre, hvor jeg døde henne. Der var den ene. Og den anden så camper i hjørnet. Ja, jeg har ham på portal. What the... Skud ham nu, mand. Skyd ned. Ja, enten noget B eller A. Der er bare Nej, Benjamin altså. Fuck! Det var da mega nederen, jeg fik da bare lov til at løbe rundt der. Det er ikke job for Jonas. Lige kommer han. Bye, bitch! Det siger ikke ham til det der. Det siger du ikke, jeg sad bare fuck, jeg er død. De tror, jeg tager den samme vej, nu løber jeg bare ind igennem. Nå ja, vi kommer nok til at optage, bare lige så I er klar over det alle sammen, vi kommer nok til at optage flere games ad gangen, så sådan en video tager måske en halv time, hvor vi sidder og spiller Modern Warfare, i stedet for bare en video ad gangen til stille. Okay, Loke han er død, fordi han er dårlig. Nej, jeg... Personen var endda flashet. Ja, nej, nej. Jo, jeg flashede ham. Jamen, hvordan kunne du skyde mig? Fordi han er bare skudt i blinde, jo. Han er bare skudt blablabla.
Det er ret sundt, at den batter. Nej. Jeg vidste, han var derovre. Jeg synes, sidder han oppe i toppen nede i bunden. Ja, oppe i toppen. Og nede i bunden. Det er lidt sjovt, for også kommer her. Ej, men det er fedt, mand. Ej, hvor er det sjovt, det her. Jeg får optaget, hvor jeg får 1 kill og død en gang. Jeg kan bare rende rundt og sige... Det eneste, vi sådan set får at se, det er, at Benjamin laver masse Final Few Games, fordi han er så... Og nej, vi har ikke hack til. Og jeg hader folk, der siger, at vi har hack til. I kan også se det, man kan jo se det her inde under videoen, om vi har hack eller ej. Ja, men du se på Benjamin, han ikke har hack til. Du ser, hvor dårligt han rammer en gang imellem. Nogle gange så rammer jeg så røv. Andre gange så har jeg da så også bare skidskik, der rammer perle hver gang. Det er så ikke, det er ikke fandt. Fuck! Der er en eller anden, der sidder og kamera for sygt op på en kant. Nu flasher jeg mig selv igen. Plant B. Jeg har ikke bomben. Ja. Jeg fik ham. Okay, hvad med at dræbe nogen, jeg planter af? B. Vi skal sgu da ikke lade være med at dræbe, når han sidder lige ved siden af dig og venter på en agter. Lad være med at dræbe ham. Han gør ingenting. Hvad med at dræbe nogen egentlig? Så vent, så kommer herned, du så. Og vent. Ej, hvor er det ring. Kom nu, Loke. Loke, det er ringen, det der. Loke! For i helvede, du stod burnet alle dine skud. Det kan godt være, at jeg også gjorde det, men det har jeg gjort de andre gange. Loke, du skyder altid så fandens ringen, mand. Ja, don't say it to me. Og så taber vi, fordi vi alle sammen blev ownet af en. Det var da godt. Det er så ringen, det der. Han spiller ikke engang godt. Nej, jeg stod bare og spillede ham der. Det var godt nok dårligt. Det var selvfølgelig også mig, der lige valgte at reload, inden jeg havde noget at spille ud af. Det var selvfølgelig. Jeg valgte bare at finde signal frem, for jeg kunne slet ikke ringe. Eller ramme. Jeg kunne godt ringe. Jeg valgte ikke at tage signal frem, for jeg skulle bare lave det lige med det samme. Nej, men det er faktisk lidt træls, at den lægger en lille smule op til, så jeg er klar. Jeg spiller altså ikke lige så godt, som jeg normalt gør. Det pisser mig. Men det er min batter. Ja, det må han også gerne være. 5-5-7. Jeg troede, du var en ond, så jeg begyndte at skyde efter Benjamin. On 7. Og han der. Havde set. Ja, Benjamin, jeg kan bare sige det. Jeg gør det. Ej, men min video bliver da bare piskedelig. Ja. 2-2, så har Benjamin bare sådan 10-1. Der var ingenting forskel. Eller var sådan sygt meget forskel. Ja, det var bare med alle mulige. Jeg optager stadigvæk. Jeg optager 10 minutter per omgang, eller per video minimum. Jonathan, er det ikke fint nok, at jeg laver 10 minutter per video minimum? Eller 30 minutter hedder det. Ja, mellem 20-30 minutter lidt skulle du fint nok. Min fix, de dykker der var helt vildt, når jeg endnu ude at spille. Vi skal spille noget Kill Confirm, og så skal vi åbne de røvhuller. Ja. Velkommen før. Benjamin. Jeg ser lobby leaderboards. Prøv at se, Benjamin. Ligger nummer 1. Og der er en eller anden glitch. Nå, det her det er domination. Men der er en glitch log for sygt mange minuspoint. Det er fordi, han har været non-prestiger i her lang tid. Nej, jeg har ikke noget med det at gøre. Hvad har det så noget at gøre? Jeg forstår det ikke så. En eller anden dag, ikke også, der var jeg bare inde, og så blev jeg klikket, og så fik jeg bare minuspoint. Mega sygt. Nå. Forvirrende. Det er jo en hack lobby. Oh my god. Ligesom han blev også kicked for wallhack. LOL! Det gør han jo overhovedet ikke. Du kan sgu slet ikke skyde, Loke. Han er mega dårlig, mand. Han har en KD på 0,48. Ikke for noget, Loke, men vi bliver nødt til at sidde og sige det på det. Ja, min KD, den ligger på... 2,5... Nej. KD er på 1. Gå ind under lobby leaderboard. Nej, ikke under lobby leaderboard. Gå ind under barracks, leaderboards og kills. Der ligger min KD i alt fra alle game modes. Nå, ja, for alle game. Ja, det er den, du skal tage fra. Men det er mit bedste godt. Nå. Men jeg hælder mig stadigvæk med DP. Nej, P. Jeg bruger P90. Oh fuck, frags for the win. Oh my god, Loke, hvorfor havde du ikke skudt ham? Jeg stod inde i Loke her, jeg har fundet ud af, at Loke han er halvblind og han er død. Han er... Så det kommer faktisk en kæmpe. Så de spawner bag dig. Oh god. Oh god. Han sidder i det hus der nu. Han sidder der ikke mere. Det
han ikke? Ja, han sad oppe i et andet hus. Det er bedst, det var det til. Jeg synes ellers, jeg fik sådan en pæn meget headshot på. Ja, jeg kunne slet ikke komme. Var sådan svært at skyde med mine dødninger. Hvor fuck er den han deroppe? Headshot. Headshot. Jamen, jeg sad bare bønnet lige ud med de der skud, ikke? Så går han bare indover. Jeg står bare. Nej, fuck. Jeg skal ikke bruge P90, jeg skal bruge P D. Ja. Så er det lige præcis dernede, hvor jeg kan ramme. Hvor jeg kan bare sassen på, jo. Ej, så dør jeg af. Fucking ham der noob-trooper, han sidder ved det hus der igen. Så ikke det der, Fuck, FAD, den skyder egentlig hurtigt der helt igen. Det er så langt siden. Har du sådan en guldvar? Ja. Skrid nu! Det er godt, her. Ja, der er en, der sidder derovre. Nej, ham har jeg skudt i hovedet. Der var alle 3. Wow, fik I trippel? På stribe er det hele, mand. Det bliver da ikke meget bedre. Okay, nu står jeg der med de der spredte ben, det kan jeg godt lide. Au. Selv tak. What, jo. Benjamin, jo siger. De har en FK. Jeg døde til hans hav. Busy. Hvornår delen kom ind? Okay, nu går jeg altså bare wine gun. UMP anti-farve. Der er en af dem, der godt kan lide kasten hav. Au. Der er en anden, der sidder og kamera med en UMP. Og nu er han død. Nu gør han ikke. Der kommer en bag. Nå, nej, det var nok en af jer, jeg så op. Jøj. Og så er der en, der hopper op i det hus, der hvor jeg kigger hen hvor. Så er nemlig løbet op, altså der hvor han plejer at snipe. Nå, Benjamin, du kan jo næsten gå i prestige i den her bane. De har en FK. Jeg tror godt, Overvej lige, Benjamin, at dit Skype, min popper op hver gang, der er en, der kommer online. Ja, det gør det også for mig. Eller offline. Det ryger sådan pænt meget med i den video. Ja, det er sgu da også ligegyldigt. Ja. Absolut godt med ham med, jo. Nej, for der står jo bare ved, at de er offline online, men de ved jo ikke, hvem det er. Mit kill. Meet confirm. Nej, fuck. De har altså en af ham der searching der, han er vist FK. Jo, jeg gør. Kill the night. Det var lige, hvor hun står FK henne. Jeg vil godt vide, hvor de er henne. Hallo, Jonathan, der er en, der sidder deroppe i det hus der. Der løb jeg op, der så jeg bare en løbet op. Prøv det vand, jeg tror, det er sådan en fast op. Det er ikke mere. Så slipper jeg bare ikke. Så tager Benjamin og bare det kilder lige for at se. Det, jeg havde set ham på Port Raider. Okay, de har en, der sidder og camper, og de har en som er FK, og de har en som er herring. Det er deres team. Det er bare så Benjamin. fedt. De er alle tre miniring. Ja, det er de også. Passer vi godt sammen. Fuck, det var dårligt larm, det der, mand. De er bare dårlige. John. Næsten med det. Haha, pounden Betty for du win. Nice. Jo, det fik de med en bare ready. Der var en på deres halv, der bare på nu. Skål! Jeg fik hitmarker. Jeg kan ikke få lov til at løbe ind. Kvinde! Du bare høre, man. Wow, relax, dude. Men det er min batter. Ja, jeg ved det godt. Ja, jeg er fan. Nej, lad være, Benjamin. Jeg vil også have nogle kills. Fuck ham der, Tilla, han er fandme dårlig. Jeg har kun 9. Jeg har kun 25. Hold kæft. Overvej, hvis du ikke havde været død, så har du fået mål. Ja, Jeg har kun 7. Ja, du har få. Loke, du er også dårlig. Nej, nu er jeg også gået med sniper. Og der røg min frames, der var sygt krumpen. Der var ham, der var FK. Au, hvor er det, han står? Lige deroppe. Han er kamera til samme sted hele tiden. Oh my god. Han døde af, hvor han står.
taber kurve. Og hvor det ikke? Jeg kan flash. Og nu er der ikke reddet mig. Er det også der er eksplosiv speedball? Ja. Oh my god! Look at the Navi waste. Kan I bare slet ikke ramme, eller hvad? Og det er han godt. Oh fuck. Fuck, jeg går væk. Ja, jeg døde så af den. Nice run, Jonathan. Det er sådan godt, han er sindssygt ringe. Igen, det er de alle sammen. Det er godt. Nej, hvor fejl, good game. Nå, så kom her, Jonathan. Kom her til mig. MSR. Sådan. Kom her til mig, Jonathan. Vi har en, der er i final. Nej, Jonathan lavede final. Nej, jeg fik. 33-6. Det er også. Så mega dårligt snipet. Nå, Jonathan. Ja, der er vist nogen, der hedder ikke at kunne finde ud af quickscope der, mand. Nej, jeg kan ikke finde ud af det mere, mand. Det er jo det, jeg siger. Der er også nogen, der skal af den klan, der hedder PSDK. Ja, måske. Jeg kan ikke gå i prestige. Og noget. Ja, det er. Men jeg har fået... Prøv lige, dreng, jeg skal skrive PS. Jeg har fået RP7. Nej, eller ikke RP7. RP7. Jeg har fået RPG. Jeg har fået RP7. Og jeg tror lige, det her det bliver sidste game i den video her. Jeg har lige vist dem alle mine 15 classes. Og alle mine perks, de er også i pro. Hvad så med din våben? Hvad level er de i? Min sniper er level... Min sky er level 2, min UMP er level 7, og min sniper er level 9. Okay. Så helt Men fuck, kan de perks allerede være i brug? Fordi jeg er pro. Okay. Du er med, bro. Og jeg når lige præcis at komme tilbage. Ja, du kommer tilbage lige til tiden. Det er fandme perfekt, det her. Ej, mand, jeg var lige i gang med at lave classes, mand. Jonathan, du var lige ved at sige, Benjamin, jeg er lige i gang med at lave quickscope. Ej, jeg bare ikke. Okay, hælde på at storme frem, hælde på at starte og storme frem. Det gør du bare, du ikke? Du stormer bare frem og prøver at tage af. Det tror jeg godt, han kan. De er lige her ringe. Hælder vi lidt, ikke også? Og så sidder han bare og camper der om den der disk. Hitmarker på ungerne. Oh, you don't say. Der står han kraftigt. Hvad fanden? Searching. Han kommer. Er han blevet god? Nej, jeg bruger bare en på 7. Kom nu, tag B'en. Jeg gør det. Nej, han kan lige finde nu, han skal searching. Hvorfor er jeg blevet med at ramme mig selv i skide hungerne nu? Hvorfor er det ham 17, der han begynder at bruge M7 nu, og vi er løs? Skal jeg tage Charlie? Men, Kom nu, Loke, så kast den her. hvad Kast den. dræber han? Så dræber han. Ej, hvor er det okay. Der er et eller andet, der smadrer min. Lol, what? Du dræbte dig selv med C4. Jamen på en eller anden måde, så skal den bare tilbage. Nej, det tror jeg så ikke. Jo. Kan trouble code system ødelægge den? Han kunne godt ligne en, der havde fundet på, at jeg havde taget wallhack til noget, og løb sådan decideret direkte ned til mig. Oh god. Ja, jeg tror ikke, han er lige. Hvad er derude? Ja, de tager C, jeg tager A. Jeg prøver simpelthen ikke at nå at se. Det kan du ikke. Det kunne jo Jonathan. Nice, Jonathan. Jeg kan lige præcis nå det. Oh my god, der var en eller anden tart i en pil. Ja. De tager B. Oh my god, tak. Den var lige reddet der, var. Ikke mig. Benjamin, den kan jo alt selv. Nej, jeg var lige så tæt på at skyde ham, boing. Ja, jeg fik ham ned i final stage, så det er fandme også mig, der skal have ham. Benjamin, berøv du ham. Det går sgu da skide godt. Det er Jonathan bag dig. Yes. Peter, han var foran. Ja, så kom han i hvert fald ind der.
Så fisk den. Hvorfor har de det sådan? Simpelthen nødt til. Og hjælp til. Nej, vi er nødt til at hjælpe mig med at lære kuldskål. Ja. Okay, jeg tager sniper nu. Okay. Ej, hvor er det hyggeligt, at bare skal løbe frem fra A til B. Han løber derop, sidder op bag, på ved A, der sidder han op bag, ja. Så capture A. Hvad? Fik lige noget kill af enemy, imens han er ved at kuge. Nej, jeg var en halv centimeter fra capture C, eller A, er det så? Oh fuck, så får han bare mig. Hvad sker der for det? Jeg hoppede ind og lagde mig ned. Han kan endelig nå ham der fuck. Nej. Når du er reddet. Searching han kommer. Searching han tager C. Nej, det var ikke mange skud, jeg fik de skudt tager ham. B, kom nu for fat i. Jeg har også skudt ham. Se mig. Han bruger fucking MP7 for flip. Og jeg bruger G18. Ja, den er lige så syg. Så move, bitch. Lol, nu har jeg bare sådan alle tre. Jamen, de tager C. Nok er hurtigt at se. Ja, bare lad dem have B, så får de der noget selvtillid af en eller anden art. Det er derfor, de kan skyde Jotan. Oh my god. Hvad sker der for, han er VH, mand? Han er ikke VH. Nå, det er fedt. Jeg ved præcis, hvad jeg skyder bare konstant. Jeg står bare quickscope, ikke Han også? er en af de værste spillere, de har. Ja, men jeg siger ikke, han er god til at bruge det. Og det er ærgerligt, det røg på det røg på video, man. Hvor det træls. At hvad? Ja, det røg på video, jeg gjorde det der. Hvad gjorde du nu? Jeg kastede en håndgranat, så ramte den væggen ovenover. Og du dræbte dig selv. Og så ville jeg kaste den væk igen. Og så trykker jeg først på den forkerte, så trykker jeg på den rigtige. Fuck, jeg går ikke efter at være dernede med. Jeg skal bare beskytte heroppe. Nej, ikke noget final kill simpelthen. Det kan godt være det. Jeg kan godt være lidt. Ja. Ej, jeg havde lige regnet med, at det skulle være mit triple kill. Og så ham der var ved at se, ikke også? Nå, men det var altså alt for den her gang her. Vi skal nok sørge for at lægge rigtig mange flere videoer hen. Og skriv lige nogle kommentarer til os, hvis I synes om den første video her. Hej hej.